Det er ikke ham, det er ikke ham, det er ikke ham. Jo, det er. Jo, det er ham, det er ham, det er ham. Kom op med hænderne, kom. Og til ham, til ham. Op med hænderne. Vend ryggen til mig, din hund. Vend ryggen til mig lige nu. Ja. Ja, det er ham, det er ham. Hvad så, Hold din mig, lille luder, hold mig. Nej. Nej, Kalle, venner, kom for ham. Kom nu. Og så gutter, velkommen til døden, ikke? Lille luder, mand. Ud af bilen, hvad laver han? Hvad laver han? Der, kom. Hvad så bumser? En ned. To ned. Bagfra. Fucking Uzi, hvad fuck? Jeg løb, bror, løb. Puller øv. Hjælper lige her. Har du set ham før? Hvis han ikke har noget, han har søgt noget enig. Ej, hvor er det sygt, det der. Hvad kan jeg gøre med sådan en... Jeg kan mærke noget puls, men det er nok nogle næver. Han har... Den ene af dem har lidt puls i hvert fald. Hvis de får mig op på hospitalet. Skal vi se, hvis man kan få ham på pillerne, hvis han har Det lidt gør puls? de ikke.